I kapitlet om alkener, der skal man jo lægge mærke til, at de her alkener, de indeholder alle sammen dobbeltbindinger. Der er mindst en dobbeltbinding mellem to C-atomer. Så skal navnet ende på 1, men de følger stort set de samme navngivningsregler, som vi har lært under alkanerne. Så er der noget, der hedder cis-trans isomeri, og det er, når man kigger på dobbeltbindingen og forestiller sig, at der er et plan igennem dobbeltbindingen, så kan man, hvis man kigger her på den her side, se, at der er to ens atomer. Hvis de sidder på samme side, så kalder man det en cis, det gør det her. Og igen kigger vi på planet her imellem dobbeltbindingen, der kan man se, at de to ens atomer sidder på hver sin side, og så kalder man det en trans. Og det er meget specielt for dobbeltbindinger, at de kan have det her cis-trans isomeri, kalder man det. Man kan fremstille alkener ved at starte med at have det, man kalder en alkohol. Her har man etanol, og så kan man fjerne vand fra alkohol. Og det gør man ved, at man fjerner den her OH-gruppe fra det ene C-atom, og det her H-atom fra det andet C-atom. Og når man gør det, så er man fraspaltet, kan man se her, 2 H'er og 1 O, og det svarer til et vandmolekyle. Og så får man dannet en alken, og i det her tilfælde, fordi der er 2 C-atomer, så hedder den så eten. En eliminationsreaktion, det er, når man fraspalter et mindre molekyle, og det mindre molekyle her, det er så vand. Så snakker vi om det, der hedder fysiske og kemiske egenskaber, og de fysiske egenskaber for alkener minder om dem for alkaner, så dem har vi faktisk gennemgået. De kemiske egenskaber, det er der, hvor man tilsætter et eller andet kemikalie til en alken. Og hvad kan der så ske med det? Og i det her tilfælde her kan man se, at der får man lavet en additionsreaktion. Man adderer, man lægger noget til inde i alkenen her. Og når man gør det, så bryder man den dobbeltbinding, det vil sige, at den ene streg her forsvinder, og så får man bindinger til det molekyle, som man lægger til. Og som man kan se her, så er det et dipro, man lægger til molekylet her, som hedder eten. Og så får man dannet produktet herover, som er en substitueret alkan. Det vil sige, at den skal så lige pludselig have et efternavn, der ender på A'en. Og så kan man se, at de to brødatomer sidder på hver sit carbonatom herinde. Man kan lave forskellige additionsreaktioner, men man skal altid have en alken, når man gør det. Og så kan man have forskellige stoffer, som det kan reagere med. Her har man dihydrogen, HCl har man her, og så har man vand her. Man kan altså gøre det på forskellige måder. Så kan man også lave lange kæder af alkener, man adderer sammen. Det vil sige, at man har en alken her, en der og en der, og det er de samme alkener, man har. Det her, det er så eten. Den har man bare en hel antal gange. Og når man så får dem til at gå sammen, så får man en lang kæde af noget, som man kalder for en polymer. Og i det her tilfælde, så har man en lang kæde af noget, der oprindeligt var etenmolekyler. Og derfor så kalder man den her kæde for polyeten. Og det er det, som man kan se på billedet, man bruger til vandflasker. Så er der alkynerne, det er dem, der indeholder trippelbindinger. Her kan man se, at man har en alkyn, og der er 2 C-atomer og en trippelbinding imellem dem. Og så skal vi have endelsen y, men ellers så følger de også de samme regler som for alkenerne. De fysiske egenskaber er også det samme som alkenerne, det vil sige K-smeltepunkt. Og de kemiske egenskaber minder meget om dem for alkenerne. Det vil sige, at man kan lave additionsreaktion, som vi snakkede om lige før. Man kan addere dibro ind over den her trippelbinding, så bryder man den ene streg, det vil sige den ene binding her. Så har man 2 streger tilbage, og så har man bromatom på hver sit carbonatom. Så kan man også have
cykliske forbindelser, man kan have, hvor at carbonatomerne sidder i en ring, kalder man for cykloalkaner, hvis der kun er enkeltbindinger. Og hvis der er dobbeltbindinger, så kalder man det for cykloalkiner. Og her kan man se et eksempel på en cykloalkin. Så er der dem, der hedder aromatiske karbonhydrider, og der skal vi lige tilbage. Det er dem her, der er her, og det er nogle meget specielle strukturer. Her ser det ud som om, man har en enkeltbinding, en dobbeltbinding, en enkeltbinding og en dobbeltbinding, men det har man faktisk ikke. Tegningen snyder lidt, fordi at der er hele vejen rundt i molekylet noget, man kunne kalde halvandenbindinger. Det vil jeg så lige uddybe lidt nærmere, når vi har gennemgang i klassen. Men det betyder, at der er nogle af de her elektroner, de der prikker skal jo forestille at være elektroner, som er delokaliseret. Det vil sige, at de findes et eller andet sted herinde, men man ved ikke lige præcis hvor. Og det er det, der gør, at de her aromater er meget stabile. Det er simpelthen fordi, at de har de her delokaliserede elektroner. Her kan man se et eksempel på en aromat. Den kalder man sådan i trivialnavn for toluen. Ellers så hedder den mentylbenzen. Den her ring, den hedder benzen. Og den her heroppe, det hedder jo metyl, som vi også har lært under alkanerne. Og så kan man se nogle ringstrukturer hernede af de forskellige